Jeg er i Portugal for at prøve en ny bil, der har tabt sig. Det er den 6. generation af den helt nye Suzuki Vitara. Den nye Suzuki Vitara har været på slankekur. Den har både tabt lidt af sit navn og hedder nu bare Vitara og ikke Grand Vitara. Og så er den faktisk også smidt 500 kg. Det er ikke så lidt. I den 120 hestes diesel, der kan man altså virkelig godt mærke, at vognen er blevet lettere. Når man kører afsted med de 6 gear i bjergene, så fungerer den rigtig godt og meget nem at manøvrere rundt, og man fornemmer, at det er en god lille arbejdshest. Den nye Suzuki Vitara er en kompakt SUV. Den er blevet lidt mindre, men der er rigtig fin plads i bagagerummet og på bagsædet, og så sidder man jo altid dejligt højt i sådan en vogn her og kigger ud over trafikken. Den nye Suzuki Vitara fås med 4-hjulstræk og med 2-hjulstræk, og det gør den effektiv som en arbejdshest. Inde i kabinen er der nogle forskellige programmer, som man kan indstille 4-hjulstrækket til, så man kan køre i sne eller man kan køre i sport mode. Og det er super effektivt, hvis man kommer ud et sted, hvor der er lidt ujævnt terræn, eller man har brug for lidt mere kraft. Alt i alt får man masser af plads og masser af kraft i den nye Suzuki Vitara. Specielt dieselen med de 6 manuelle gear, den var jeg meget glad for. Og til en startpris omkring 200.000, så er der god mulighed for, at Suzuki kan nå sit mål om at få solgt 2.000 biler inden for det første år.